Hej. Vi har sådan en lille intro her til nyhedsbrevet. Jeg hedder Janni, og det er Søren. Jeg sidder i kommunikationsudvalget, og du sidder i distriktsbestyrelsen. Ja. I det her nyhedsbrev, der kan I læse lidt om tilmelding til børnefestival. Og til kvindeligt voksenstævne med tilmelding her senest den 1. marts. Så er der selvfølgelig også mere omkring stormødet, hvad der skal ske den aften. Det er den 21. marts, og husk, at det starter allerede kl. 17 for dem, der kan og har lyst. Udover det, så er der kommet en ny kreativ børneklub i Frederikshavn. Og så er der også lidt om julegaveklubben, hvad der er sket der. Og til sidst så siger formand Martin også noget omkring det nye fra bestyrelsen i en video længere nede. Men ja, ellers så vil vi egentlig bare lige fortælle lidt om kommunikationsudvalget. Det er egentlig mest mig, Katrine og Kirsten, men så Søren han hjælper os lidt til. Vi holder møde 1 til 2 gange årligt og får planlagt de her nyhedsbreve og hvad der skal være i dem. Og ellers så er det sådan Katrine og Kirsten, der sådan, har overblikket, der samler historier, gør teksterne klar til Søren og mig, gennemlæser, når vi har sat det op, og laver lidt grafisk, for eksempel hvis der er nogen af stævnerne, der har brug for det, eller noget andet, hvor der lige har brug for det. Så det vi egentlig laver, Søren og mig, det er, at vi opdaterer hjemmesiden med nye informationer og tilmeldinger og ja, alt det her til nyhedsbrevet, som man kan gå ind og læse. Ja, og sætter også nyhedsbrevet op samtidig. Ja. Og sørger for, at det ser pænt ud i forhold til, at det passer både med hjemmeside og nyhedsbrev i sig selv, så når det skal sendes ud til jer alle sammen. Og ja, grunden til, at vi fortæller lidt om det, er jo fordi, at vi håber, at der måske er 1 eller 2, der kunne tænke sig at overtage vores job. Nu vi har fået en baby og er flyttet til Aulum, så vi bor noget længere væk. Og vi vil selvfølgelig meget gerne hjælpe med at sætte jer ind i det og lære, hvordan man gør. Men ja, det er simpelthen lige til. Sørg for at sætte det der ind i nyhedsbrevet, som allerede er skrevet og allerede er sat op. Ja, det kan sige klar. Og sæt det op på hjemmesiden, som også ligger klar til hende. Ja. Så jeg tror, vi bruger et par timer, sådan de her 4 gange årligt. Ja. God læselyst.